Velkommen til Carsten Bredal her i sidste runde af den individuelle turnering i hvad hedder det, den turnering til EM i backgammon for hvem der skal vinde og blive europamesterskab individuelt. Carsten, Stefan Chevenet har vi en lille smule på, og vi har noget på din holdkammerat Sten Grønbæk. Hvad har du at sige om Sten Grønbæk og hans spil til den her turnering? Jamen, Sten Grønbæk, han har jo trådt på samtlige landminer, man kan træde på hidtil for landsholdet, men i turneringen her, der har han jo udmærket sig ved, at det gode Grønbæk-spil, det virker jo som teorien skal. Så han spiller jo solidt, backgammon, han har vundet de kampe, der skal til, og jeg har store forventninger til Sten, han klarer sig rigtig godt, han er jo topmotiveret, kan jeg godt fortælle dig. Ja, Stefan Chevenet, han har spillet landskamp for Frankrig, og er bragt nummer 3. Han er super, super grineren. Han siger, at hans bedste kamp nogensinde, det er at spille 0 i en 1-pointskamp. Det kan jo ikke gøres meget bedre. Det kan det ikke. Og han skulle det være en 3-pointskamp. Og han glæder sig til at spille nogle store matcher mod nogle topplayer. Det må man sige, det er Sten Grønbæk jo. Ved han det? Det må vi finde ud af. Vi har også nogle forskellige nyheder til jer. Vi har Daniel, som er på banen her. Husk vores sms-konkurrence. I kan igennem de første 3 partier af den her kamp give altså sms til 12-13. Hvis I stemmer på, at Sten Grønbæk vinder kampen, så er det BG mellemrum A. Eller hvis I stemmer på vores eksotiske franske ven, Stéphane Chenevière, så er det altså BG mellemrum B. Indtil de første 3 partier af kampen. Ja, Carsten, det er jo dobbelt elimination i den her turnering. Du faldt hårdt i runde 5. Det har vi set tidligere på streamen. Sten, han har sidste chance. Det er vind eller forsvind. Det samme gælder for Stefan. Hvad tror du her? Hvem vinder? Jeg tror, at Sten vinder, men det skal jeg jo selvfølgelig tro. Men jeg tror da også, ud fra en neutral synspunkt i det, at Sten han er utvivlsomt en af verdens absolut bedste spillere. Det er svært at bruge lister som top 10 og top 20, men jeg tror, at han hører til op i den absolut super, super elite. Men lige nu står han jo ikke særlig godt, som vi ser her. Jo, han skal nok ind på en 3'er ret hurtigt, for ikke at Rød kunne finde på at doble den her. Der var en lækker lille 3'er. En super lille 2-1'er, der lige kommer ind og laver punktet. Så har vi spillet lang tid endnu. Så Sten han forsvarer sig godt her i første parti, og I har selvfølgelig en rum tid til at stemme på sms-taksten, så lad os få nogle folk til at stemme på Sten. Jeg for lige en skyld, så vælger jeg, undskyld mit franske udtryk, men jeg vælger franskmanden bare for at have lidt lige her mellem os to. Den får du. Tak skal du have. Den får du. Hvad følger jeg dig med lieren? Har vi noget der også på siden? Og skal vi have et udstik her? Hvad vil Carsten gerne stikke ud på? Du får en favorabel stilling her. Og starte op på, og så kan vi tage den lige over på, om Sten han ikke vinder den kamp. Han er helt styr på det. Jamen, jeg er jo mere interesseret i, om du er typen, der bare ligesom i nogle af Eddie Murphy-filmene, hvor de bare stemmer eller vælger $1, eller om du er højere på taksten, eller hvor vi skal henad. Det plejer at være det svage led, der bestemmer taksten, Kette. Så kom med et bud. Ja, men så lad os bare sige en hund. Jeg er med. Altså en fransk bulldog, eller hvad hedder de derude af? Ja. Nej, vi vælger i danske kroner. Vi satser lidt hårdt her, men hvad er Stens plan, og hvad er Stefans plan herfra? Stefans plan lige nu i den stilling, vi har her, er tydeligvis at få cruiset de brikker hjem, så da han er foran i løbespillet. Og nu får Sten så foræret 4 numre på en 7'er, som kan ramme, og det skete ikke, så lukker han 5 punktet nu. Og herfra skal Rød faktisk hele tiden sørge for at tælle pipsene, for at sikre sig, at han ikke kommer for sent afsted med dobbeltterningen. Det er han sikkert i gang med allerede nu, så det kan være, at vi skal kaste os over det også. Jeg tænker, han skulle spørge Sten her, fordi Sten har helt styr på det. Sten er hurtig til at tælle dem her. Han har talt dem for længe siden. Franskmanden tæller først nu, kan jeg se. Er vi ved at tælle? Ja, jeg prøver i hvert fald, men du snakker jo hele tiden, Sten. Eller Carsten, undskyld. Jeg kan ikke klare begge ting på én gang. Vi har 26, 36 og så 34 den anden vej, og så 4, 16 i difference, siger jeg. 16 i diff, så er tækket jo rimelig easy, og Sten kunne næsten heller ikke vente med at tage den. Nej. Og derfor kan det jo godt være en dobling alligevel. Nu er der jo mange landsholdsspillere, der har det med at vente rimelig længe med at skulle tage sine beslutninger en gang imellem. Men Sten, han er en type, der er hurtig på tangenterne. Jamen Sten, han kan begge dele. Jeg plejer gerne at sige, at han mister lidt af det bedste for begge verdener i det, at han er god til at spille langsomt. Men hvis tiden skulle stikke af fra ham, så er han også fornuftigt hurtigt til at komme afsted. Sådan er... Det var ikke pas 6, nej. Nej. 6 tag til fanspænden efter, at der blev dobbelt, og 6-5 til Sten. Han udbygger jo bare sin stilling og håber på at ramme skud, men,
Men noget af det, som franskmanden han skal have gjort her, det er jo at lave sine huller. Og det må man sige, det kan han finde ud af med passetteren her. Det er det, de kan i Frankrig. Lav huller. Og jeg tror ikke, vi skal ud i den variant, Carsten Rønbæk. Carsten Bredal, undskyld. Du forvirrer mig allerede her fra starten af. Det vi ved om franskmanden, det er, at han har vundet lidt turneringer i Frankrig i 2014. Men ellers så kender vi jo ikke meget til hans niveau. Nej, jeg personligt er overrasket over at møde en mand på det niveau, som jeg ikke kender. Det plejer altid at tænde en lille lampe hos mig. Men så franskmændene kender ham jo tydeligvis. Ja, så du bliver overvågen over for, hvem er han? Og hvad kan vi sige om hans spil indtil videre? Indtil videre har jeg ikke noget at sige på det. Han har haft nogle valgmuligheder mellem forskellige spilleplaner, han kunne vælge mellem. Og så har han så valgt, de to gange jeg har set det, har han valgt den rigtige. Her har han åbenlyst 4-3, og han kigger lidt på den og spiller den selvfølgelig rigtigt. Og det vil sige, det Sten egentlig har tilbage i kampen eller partiet her, det er et 10'er-skud om et øjeblik, muligvis. Og ellers så skal han nok ud og rulle et meget stort sæt dobbeltslag for at komme lidt med. Han er vel en små 20 pips bagud, måske en 13-14 nu. Han er 18 bagud. Det er det svært at tælle, når de spiller så hurtigt. De spiller rimelig hurtigt. En 5-2'er til franskmanden, og han... Ja, hans problem er jo egentlig bare at få løbet de sidste to brikker hjem, så skal han jo til at... Hov, hvad skal det her? Hov, der var noget der. Der var noget der rigtigt. Så tæller vi. Franskmanden, han er 6, han er 4 bagud i outfield, og så er han 11. Han er 11 bagud. 12 bagud med 6. Sten fører med 6, får jeg det til efter det her træk. Og hvis det er tilfældet, så er det jo åbenlyst, at han skal slå på uret der. Så hvis vi antager, at pipkampen er 6 i Stens favør, så er han jo nede med 4 nu, og det giver jo i princippet en 50-50-position. Skal Sten være frisk med reddoblingen mod en mand som ham her? Absolut ikke. Absolut ikke. Jeg tror ikke, Sten han har formået indtil videre at samle noget op på manden, altså svagheder eller noget som helst. Så lige nu tror jeg bare, at Sten han spiller efter bedst mulige fejlrate, og så højst mulige paslag. Nu er Sten jo din holdkammerat på Casino Copenhagen-holdet, og det er jo ikke startet fantastisk godt for jer i holdturneringen, som jeg har snakket med et par af de andre holdkammerater, Jess og Mik, om her i forrige kamp, hvor du selv hårdt faldt af. Men hvordan tror du, er Sten efterhånden ved at være den eneste, der kan holde fanen højt for Casino København? Sten han holder fanen højt med sin ene sejr ud i 5 forsøg, så han er umiddelbart ikke vores bedste mand på den statistik. Han har gemt krudtet til den her turnering. Han har gemt krudtet til EM, og hvis han vinder EM, så er jeg sikker på, at vi tilgiver ham. Og så vinder han sikkert også alle de andre kampe derfra. Men altså holdturneringskampe, det er jo det, som vi lever under for. Det er jo det, der er sjovt ved backgammon i Danmark, det er holdturneringen. Og så er der jo alt det andet lige ved siden af. Nu slår han lige uheldig pas 4 her, altså mest uheldig for rød. Og det gør jo egentlig, at Sten han er jo kommet et stykke bagud igen, kan jeg se. Umiddelbart så er der så er han 8-7 bagud. Og på rull. Så han er nok foran med 17 efter den her. På hvad hedder det, YouTube? På YouTube, Carsten, der går snakken på, at en hund mod dig, det er alt for lidt, men jeg har rigeligt i en hund derhjemme, så vi holder den på det. Det må være en jyde. Det må være en jyde, ja. Men ved jeg aldrig, hvad det er julestreger derovre på den side. Nå, nu nærmer vi os jo... en situation, hvor Sten også skal til at skrue lidt op for pipperne, hvis han vinder noget her. Der var den. Godt spillet, Sten. Jeg tror ikke på Sten i det lange løb. Han er nok bedst til Meyer, så skal vi ikke bare se at komme i gang med næste spil. Men tror du på ham i det korte løb, som vi har her? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg bestemt ikke. Vi har jo Danmark i semifinalen i morgen. Ja, det har jeg hørt. Hvordan skal du spille? Det har jeg ikke hørt. Det har du ikke hørt? Okay, ja, fordi din holdkammerat i tidlige runde, Mik, han har jo præsteret det så skidt, så vi skulle måske sende en tanke til landstræneren om at sætte ham helt af og tage ham på banen i 2 kampe i morgen. Altså her i studiet, naturligvis. Nå, altså du, for egen vindings skyld, ja, det lyder fornuftigt jo. Jeg tror ikke, landstræneren er jo en meget socialt behagelig mand, og han kan jo godt lide, at alle får lov at spille lidt. Så jeg er sikker på, at der bliver nok overvejet alle varianter, og hvis der er nogle spillere, der på dagen siger, at der er sgu nogen, der spiller så godt, så vil vi sidde selv over i morgen. Så er vi jo typen, der siger det. Så dit bud er, at alle 7 kommer i kamp i morgen? Det vil jeg umiddelbart gætte på. 4 i semien og 4 i finalen.
Og hvad tror du, ja, det er ikke usandsynligt. Hvad tror du, at budet det er i forhold til, til hvordan det går Danmark i morgen? Jamen, nu har jeg jo kigget lidt med på danske spil, som har lavet odds på den her event. Og de har jo Danmark som kæmpe favoritter, fordi de ved, at supporten her landet er så stor. Jeg tror, at Danmark er jo favoritter til at vinde titlen, men det er jo ikke ret markant. Altså, Kroatien er jo et super stærkt hold. Hvordan er det med i morgen? Hvem skal mødes i semifinalen? Jamen, det er jo ikke besluttet endnu, men det er jo sådan, at nummer 1 fra den indledende runde kan vælge mellem nummer 3 og 4. Og da Ungarn blev nummer 1, og Danmark og England blev nummer 3 og 4, så vil det være meget overraskende, hvis Ungarn vælger at vælge Danmark. Og det vil jeg næsten sige. Det. Så vi tror på Ungarn, England og Danmark, Kroatien. Ungarn, England i den ene semi, og Danmark, Kroatien i den anden semifinale. Vi har Sten her i anden spil, og sms-konkurrencen kører stadigvæk. Men franskmanden han går på, Sten han startede med at slotte, og nu er han lige pludselig kommet på hælene. Hvad skal Sten gøre for at forvente det her? Jamen, jeg ved ikke, hvad han skal gøre. Han skal rulle noget andet til at starte med. Det er altid en god forudsætning. Nu sidder franskmanden allerede her og kigger på, om han skal måske doble her, men han kom væk fra den. Det er nok meget fornuftigt. Det virker en anelse tidlig, især også når man er foran 2-0. Ja, ligepoingskampe er jo ikke, fordi det er så lange kampe. Det kan jo hurtigt blive korte kampe. Det oplevede du selv i dit forrige kamp, hvor du ligesom døde for turneringslivet her, kan man sige. Det gør jeg. Men hvad er franskmanden? Hvor hurtigt kan han være med kuben her? Betyder det noget, om det er 2-0 den ene vej eller den anden vej? Ja, det betyder rigtig meget. Altså, lige nu så er han jo lidt konservativ. Det skal han jo være i sit spil. Han skal afvente en dårlig udvikling for Sten, eller tilsvarende god for ham selv. Og lige nu så har han jo kun et punkt spor. Han er en lille smule foran i ræset. Sten har et punkt helt tilbage, så han har sikret kontakt i meget lang tid. Så der er reelt set ikke noget, som indikerer, at franskmanden, medmindre han ruller sådan noget dobbelt 1, 2, 3 stykker, dobbelt 4 måske, ellers så, nu laver Sten sådan en 6-5 ting, hvor han hitter på sit eget to punkt, hvilket normalt er en rigtig dårlig plan, medmindre der er ved at falde noget brand ned over en, og det er jo det, han vurderer her, der er ved at ske. Umiddelbart vil jeg nok spille den, han har fat i der, for der er træer, der spiller over det hele, og på den måde duplikerer lidt. Men det med at tage initiativ er jo oftest en god ting, og når rød her, Stefan, han har hele 10 mand i zonen, så kan det jo godt komme en blitz, så det er jo ikke noget Sten, han kunne være særlig begejstret for. Nej, det kræver en rigtig hård pas, 1-2-3 stykker, for at Sten kommer i problemer her. Der var toer til Sten. Heldigvis en toer. Nu kan han så igen sidde og overveje at slå på sit eget to punkt, men det kan være, han viser os den, inden han spiller noget andet. Det kunne jeg godt forestille mig. Bare lige for at sige, jeg har set den. Men det gør man ikke her. Man spiller ikke en brik ned på sit eget to punkt. Det er ikke en del af Stens gameplan. Planen er bare at spille en brik over på sit eget ni punkt. Nu kan jeg jo ikke pege på ni punktet, men det er jo den, han rører ved der. Tak, Sten. Sådan. Vi skal altså lige sige, at der er ikke nogen, der kan høre os derude, og Sten kan heller ikke fortælle os, hvad der foregår herinde, men I er jo kendt som to tvillinger, der går gennem mange ting, tykt og tyndt, så Nu ser du ikke tykt, vel? Den tykke. Jeg lovede Sten ikke at snakke om det. Nå, okay. Så der er måske lidt gøj og gok over jer to, eller hvordan er det? Ja, det er da bestemt. Jeg er nødt til lige at kigge på det her træk, fordi nu har jeg en mulighed for at faktisk virkelig være kreativ, hvis han har lyst til det. Jeg formoder, at Sten har styr på løbespillet, men ellers kunne man jo godt lige for tv's skyld kigge på, i stedet for den kedelige variant, og så slot fempunktet. Men det er sikkert forkert. Det er nok den rigtige spil. Vi kom fra gøj og gokke. Gøj og gokke, ja. Er det så mig, der er gøj, eller er det mig, der er gokke? Nej, hvis der er nogen, der kaldte mig gøj og gokke, så vil jeg sige, at jeg var over i det, så kunne han både være den tykke og den lidt smådumme, hvis det var. Ja, det er valgmuligheden. Det er valgmuligheden. Men det virker ikke som om Sten, han har momentum her. Nej, men det står kun 2-0, der er lang vej igen, og nu slog han, hvad var det, pas 4? Det er jo fantastisk rull, jo. Det må være den nemme 4, og så vil jeg nok lave mit eget 9-punkt, og så vil jeg lave det 20-punkt, jeg lige har forladt. Så han spiller en helt bagfra, og så laver han 9-punktet, og han har set alle mulighederne, men der er ikke noget, der stikker ud over det. Hvad er grunden til, at han skal beholde ankeret i stedet for at stikke afsted med to brikker? Jamen, der står jo 9 røde brikker der, og er klar til egentlig at lave noget på egen side. Så det kan han jo forhindre ved det træk, han valgte der. Nu bliver han ramt tilbage,
Og nu kommer der nok en lille slagudveksling frem og tilbage. Det er jo til gavn for hvid. Jeg synes egentlig, franskmanden, han har set stærk ud. Han har spillet fint ud, at der har ikke været nogen ting. Og det ser ud til, at nu har Sten lige fået et par gode hug i træk her, så nu kan det måske vende til Stens fordel. De har spillet super godt begge to. Jeg er meget imponeret over Stéphane Chevinier, eller hvad var det, han hed. Det var meget svært fransk ord. Skal vi kalde ham Stéphane? Vi kalder ham Stéphane. Det gør det lidt nemmere. Stéphane C, så er vi godt kørende så. Der. Der er en spændende fire på den her femmer. Femmeren er selvfølgelig åbenlyst. Den skal bare ned og slå den brik, der står i outfield. Og så kunne jeg godt forestille mig, at Sten på firen spiller en brik ud deroverfra. Hvorfor firen ud? Fordi jeg ville da bare tænke, at han skulle spille den ind til syvpunktet. Jeg ville gå efter at lave Hvids prime her. Altså. Jamen, det gør han jo også fint ved at blive derude. Og hvis du kigger på Røds midterpunkt, så er det jo stribet. Og det vil sige, der står kun to mand på. Så hvis Sten hopper ud, viser sig lige den anden. Den tredje fire Sten. Kom lige. Kan du høre mig? Det kan han ikke. Men Sten, han siger både 7, 9 og 20'eren. Han ser det ikke som en kandidat. Det er meget interessant, at han vælger at give et etterskud, hvor der ikke er nogen returnummer på. Det er nok sådan en damage control. Og det var super god beslutning, kan jeg se. Ellers så var han blevet slået på den der. Nå, nu går tingene ud i et løbespil. Den der skal jo nok i hvert fald et skridt mere ud, ellers så går det galt. Og så er der to femmere tilbage, og der kan man jo... Den der kommer han til at bruge lang tid på. Ja, det er, han er jo ikke begejstret for at skulle af med sit midtpunkt, den her franskmand. Nej. Så han vil jo måske gerne rundt med en brik, eller ud med en brik, og så skal han helt ned og lave et punktet. Nej, det må ikke ske. Det må ikke ske. Men han kunne godt finde på at sætte en enkelt mand derned, men han skal bevare de brikker på den. Ja, han kan lige rykke den, så vi kan se det. Han skal lige nulle den der fingrene. Han tænker over det. Det kribler i fingrene for at få den brik derned. Og det er det, det gør. Jeg tror, han er ved at rulle noget af. Jeg ved ikke, hvor den er derhenne. Lad os holde den super stemning her, Carsten Bredahl. Eller... Nej, det kan man ikke, når Grønbæk er på filten. Men vi kan se, om der kommer en femmer der. Det gjorde der. Ja. Den kan spilles mange steder. Han kan hitte og spille den videre. Han kan lave trepunktet. Han kan dobbelthitte. Han kan dobbelthitte. Det... Den her, den kommer til at tage tid. Den her, den bruger han nok lige et minut på. Jeg ved, at man støber pipcounten. Det har vi i hvert fald ikke, men jeg har følelsen af, at han er foran med en lille smule. Og efter han har hittet der, så er han i hvert fald massivt foran. Der er ingen tvivl om, at der skal hittes noget. Og hvid kan jo også slappe lidt af på returskuddene, fordi rød har jo et blot i sit eget bord. Så skulle han rulle noget med en etter på, eller en toer, så er der masser af muligheder. Det ligner en ret akavet stilling for Sten, det her. Jeg synes egentlig, at Sten står meget godt. Franskmanden kommer sikkert ind med en femmer nu, og så hitter han med etteren herop. Hvilken betydning har midtpunkterne i sådan en stilling her? Fordi det er jo en akavet stilling. Normalt så ser vi, at de her midterpunkter, de er der, og folk, de har en vis form for sammenhæng i deres spil. Vi kalder det nogle gange connectivity i fagsproget, men hvad betyder det at miste de her midtpunkter, miste områderne her? Jamen, det betyder jo, at rød nu har en relativ kontrol over det, der hedder outfield, altså det ydre område. Men det er meget relativt, fordi der er jo ikke rigtig noget at have kontrol over. Sten er jo på vej til at stikke af. Nu fik Sten en meget dårlig 4-2, og han sikkert kommer til at spille aggressivt. Ja, så han skal hitte på. Han går ind på toeren, ja. Og så, men han er ikke meget for at starte en udveksling. Han vil ikke hellere kaffe sådan der. Og så, det han kigger på nu, det er, hvad er chancen for, at rød overfalder ham? Og han vurderer åbenbart, at det kunne være rart at se, om rød kunne ramme ved siden af den der, fordi så ville det jo give ham en kube. Men Sten bliver også nødt til at have udviklet sin stilling. Her i det her spil er der jo ikke nogen af dem, der har fået noget bord, som vi siger. Så på en eller anden måde ville han være nødt til at tage noget initiativ. Jamen, jeg har følelsen af, at den der, og så fuld kaffe op med toren, den der, den har jeg følelsen af, at jeg vil spille. Fordi der er ikke rigtig noget, der er ikke rigtig noget brænde til det bål der. Der mangler nogle brikker. Prøv at se, han så kan hit på en toer der, og så kan han spille femmer ned på et punktet. Det vil øvrigt se helt åndssvagt ud. Men det kan være lidt rigtigt. I går der talte Mik og jeg meget om, at, eller også var det Peter Friberg, at der er nogle gange er tendens til at lave punkterne i forkert rækkefølge, ja. Og lave dem nede på et punktet. Men hvorfor skal man ikke tage og lave dem på 4 og 5, hvis man kan komme efter det, men helt nede på et punktet, hvis det er? Spørger du, hvorfor man skal lave? Ja, hvorfor man skal lave det i høje punkter i stedet for?
de høje punkter har jo flere fordele. Udover at være et punkt i bordet, som gør, at modstanderen kan være beskæftiget, så er det jo også et punkt i en prime. Hvis Rød rullede 2-1 her, nu er det ikke hans tur, men hvis han rullede 2-1 her, så vil det være et punkt i hans prime og et punkt i bordet. Nu får Sten i beslutningen igen, men han vælger selvfølgelig at hitte. Men han kunne også lave sit eget 5-punkt på den her. Men det handler om tempoet her. Han har ikke lyst til, at Rød skal få hele sit rull næste gang. Så derfor tager han selvfølgelig den der. Ja, og franskmanden så vi, at han gik tilbage og tog midtpunktet, så han ligesom havde styr på det hele igen. Nu kunne jeg godt tænke mig at have pipkampen her. Fordi det her, det er jo i princippet en potentiel cube-action, men Sten ved godt, at man skal som regel have et punkt i bordet, inden man dobler. Det er ikke nok bare at ramme en 2 eller rulle en 8, eller en dobbelt 3 og sådan noget, vil selvfølgelig være super lækkert, de store slag, men der er en del rulle, der ikke rigtig spiller. Han vælger alligevel at sige, jeg er bagud, vi skal have noget action, and I love it, det må jeg sige. Ja, det kunne godt tænkes, at den bliver smidt sådan en her. Rød har en dårlig udvikling, han har sit eget barpunkt, det er det eneste gode at sige om den stilling. Han faldt ikke for charmen. Den røg lige over. Franskmanden er bagud med 25 pips efter min hurtige count her. Men det er vel nok til, at franskmanden kan tage, når han har nogle anker her og ting og sager. 4-2, det var da ubehageligt rull. Hvor er den 4 henne? Den skal bare på 7-punktet. Måske man slet ikke skal hit. Hvor er 2'eren så henne? Nej, det duer ikke. Man skal selvfølgelig hit, og så må man lukke øjnene et øjeblik, og så se, om der kommer en våd klud på tur. 3 og 4 rammer, og 6-1, bum, rammer. Og så må Sten jo gerne rulle noget med 1 og 2 på. Helst uden 6'er, hvis det er en 1-4. Det er fornuftigt. Hit og helt frem i bussen. Ulempen ved at hit, det er jo så for Rød jo den der brik med i spillet igen. Og den stod så dejligt passivt dernede bagved. Men må ikke Sten vurdere, at ræset har godt af, at han lige samler den op, og så tager et rull fra franskmanden. Det tror jeg bestemt. Men så sker det også det. Nu kan franskmanden jo spille, hvad skal man sige, lidt mere frit, fordi nu har han ikke den lidt døde brik stående nede på et punktet. Ej, nu fik franskmanden jo etableret, jeg ved ikke, om jeg skal kalde det et holdespil, eller et bagspil, eller hvad jeg skal kalde det. Det er nærmest en blanding mellem alle racerne. Men Sten vil rigtig, rigtig gerne lave et punkt. Det var nærmest stillingens suverænt dårligste rull. Han kan kun spille 2 mand ind til 6-punktet, medmindre han har modet til at spille en brik til eget 5-punkt, men det ville da være helt forkert. Nu skal vi så håbe, at franskmanden slår nogle 4 og nogle 5'er-agtigt der. Det er måske ikke ligefrem det bedste slag, fordi nu kommer han jo både med i løbespillet, og han får lavet et punkt mere i sin prime, altså en blokade bestående af 4x2 brikker, som står lige i rækkefølge. Det er helt åbenlyst, men han er nok lidt bekymret for løbespillet alligevel. Ja, vi har lige tjekket. Sten, han havde faktisk ikke en dobling. Og nu har vi set, at franskmanden faktisk er ved at vende spillet. Skal vi komme til at se en redobling fra franskmandens side her? Nej, det tænker jeg ikke. Det tænker jeg ikke. Altså, hverken er han ved at vende spillet eller redobling. Jeg tror, Sten hørte, hvad du sagde, så nu rullede han lige et godt nummer der. Så han forsvarer sig med at lige... Med næb og klør. Ja. Dobbelt 1 ville være en meget kedelig udvikling. Dobbelt 6 er nok det modsatte. Så nu kom Sten jo med i løbespillet igen. Så skal han bare lige hen over den der. Og det er ud på 6'er eller 5'er. Han skal ud på 6'eren selvfølgelig. Men han kan redde 5'eren ned. Carsten, jeg forstår ikke det her helt, fordi det ligner et eller andet i retning af, at I... Hvorfor tog han den? Det var for at minimere antallet af numre. Det ligner et eller andet i retning af... en dobbelt 6'er mere. Med dobbeltslag, han ruller. Det ligner et eller andet i retning af, at I er glade for at lave stakker frem for at lave punkter. Jeg synes da, at vi skulle ind og have nogle punkter her. Jamen altså, de der stakker der, det er jo meget symptomatisk for, hvorfor vi ikke rigtig vinder nogen kamp i holdturneringen. Og det er derfor. Nej, det var en spøj. Nu har vi en 5-2'er her, som selvfølgelig skal udvikles den vej. Nu har han så 2, 4, 6, 7 numre, der rammer retur på den der. Altså kom ind og så noget med en 1'er. Det vil være en meget kedelig 1'er. Så vi er glade for at se en dobbelt 2'er der. Ind på den. Og så en 2'er til eget 5-punkt. Og så skal han kigge lidt. Skal han lave det høje anker, eller skal han forsøge at lave punkter indenbords? Der er jo en lille tommelfingerregel, at når man er bagud i ræset, og det er han jo voldsomt her, så skal man gerne blive tilbage, så længe man kan. Og det ved han udmærket godt. Jeg synes faktisk, at franskmanden har spillet en solid gang bag germeren indtil videre. Han laver nok 5-punktet, og så smider han sikkert en brik ned på 4-punktet, så han hurtigt kan komme til at bygge sit bord. Det gør han. Han skal lige kigge på den anden. Men det, der sker her, det er, at Sten han redder det blot, der står deroppe, og så skal han til at spille ind bag franskmanden, og det bliver ikke svært.
Så han vælger at sige, okay, jeg lever med, at Sten kan lave sit 5 punkter om lidt. Og det går faktisk ikke lige teknisk. Jeg tror, jeg ville have været nede på 4 punktet. Ja, men det er også den rigtige variant. Det betyder ikke ret meget, fordi der er meget få rull, der giver ham en kontakt nu. Pas 5. Det ligner ikke stillingens bedste nummer, men der skal i hvert fald en bring til 1-punktet. Jeg synes da ikke, det er dårligt. Hvis han nu laver 1-punktet nu, så har han masser af byggere til at lave 2-punktet, og vi er faktisk på vej imod, at Sten godt kunne vinde gammeren med lidt held i... Det kunne han godt med lidt held. Han skal lige have noget, der rammer det 2-punkt dernede. 5-2, den spiller nærmest sig selv jo. Jeg tror, vi lader franskmanden vise os, hvordan man spiller den. Vi kan give et vink. Et 4-punkt. Og ja, altså, jeg vil slot 4-punktet, han vil lave 4-punktet. Sådan er vi så forskellige. Nu bruger du jo tit de der tekniske udtryk som slotte. Hvis der sidder nogen derude, der ikke rigtig ved, hvad det betyder. Åh, nu kom der en interessant stilling her. Ej, den er, jo, den er faktisk meget interessant. Jeg siger, at man laver 2-punktet i hovedet, og så, ja. og så vil jeg egentlig gerne hurtigt tilbage til det her med, hvad du gerne vil tænke. Jeg spiller den der. Den her? Hvorfor det? Fordi 2-punktet kan han lave alligevel næste gang. Hvis han laver 2-punktet nu, og franskmanden slår en 3'er, så skal han spille de 6 mand derude ind over det 3-punkt, og det er noget nasty. Det duer ikke rigtigt. Så det der, det er faktisk et begyndertræk. Så jeg er helt sikker på, at Sten sidder og kigger nu, og så spiller han den baglæns. Og så kommer de 3 mand, han lige skubber igennem der. Nej, 2'eren var god nok, Sten. Sådan, tak. Sådan der. Her er der jo rigtig meget, der stadig virker på det 2-punkt dernede. Det eneste franskmanden får, det er et ekstra rull. Og Sten er mere interesseret i at vinde spillet, når der er sådan en grim 5 prime på den anden side. Og så hvis der kommer en gammon herfra, så er det fordi Sten han er heldig. Men man skal ikke spille på gammonen her. Man skal spille på at vinde spillet. Men dit spil her, jeg kan egentlig godt se, at det er ret interessant. Dit spil her gør jo også, at de små numre kan lave... kan lave 5 punkter næste gang, og de store numre, de kan faktisk punkte i hovedet på næste gang. Det, Sten er bange for her, det er, at rød slår en 3'er. Hvis rød ikke, altså det træk, det er der sikkert den mest gammon i, men der er også flest nederlag. Han tog det, som jeg kalder for begyndertrækket. Det kan være, jeg skal sige undskyld senere. Nej, du kan godt, sige noget til ham her. Det gør bestemt ikke noget. Altså planen virker jo helt som aftalt. Nu får Sten jo til gengæld det problem, at nu har han sværere ved at clear det bagerste punkt, som jeg snakkede i sidste omgang med Mik og Jis om. Det er ingen problem her. Du mener, hvis han har slået en 3'er? Hvis han har slået en 3'er, så har det gjort mere ondt på... Men så er der kun 6-1 og 6-2, der giver skud, og der er 11 numre, der clear med det samme hver gang han ruller, så han er kæmpe favorit til at... Men han er på en eller anden stærk måde fået aktiveret gammons her, og det var det, der var planen, kan jeg se. Hvor mange gammons tror du, der er i den her stilling? Nej, der er mange. Der er 70% gammons. Der er mange. Det bliver et postulat, men indtil andet bevis, så er der 70. Sten, jeg vil bare tro, han skulle tage en brik af her, Sten. Ja. Men han begynder at pille noget bag fra 6-punktet. Det er rigtigt. Jeg havde en diskussion med Jis om det i forrige spil, eller forrige match. Nå. Med det her med at kunne clear bagfra. Ja. Hvornår skal man gå efter at clear bagfra, eller forsøge at... Man skal med det samme, man kan, forberede en clearing. Altså det, Sten siger, er, hvis ikke han bliver ramt her, så vinder han 100% sikkert gammel. Det er det, han siger. Og her, der har han jo en underlig pas 3 allerede første gang, og der er mange mærkelige rull, der efterlader stribet. Nej, han skal bare spille den der, og så må han leve med, at der kommer en brik af. Sten gør det modsatte af dig. Han gør det modsatte af mig. Det virker ikke som om, I tænker på samme plan lige i øjeblikket. Tydeligvis ikke. Og det er jo altid lidt... Så bliver jeg nervøs på Stens vegne. Nu må vi se, om han tænker igen. Ikke ligesom mig, men okay, det var så den nemme femmer. Så kan han jo lige godt fortsætte, og så pille brikken af. Men det er jo åbenlyst det træk der. Fordi hans bedste nummer skal ikke blive det værste. Og så giver han... Dobbelt 3, 6, 3. Ja, og ja, ikke mere. Dobbelt 5 og dobbelt 4 kan jo spilles fint. Ja, nu skal han klire. Nu er han nødt til at høre efter. Det gør han så også. Det er godt. Skal vi lukke døren igen? Ja. Men han har kun 6-5 som et skidt nummer næste gang. Ja. Og ellers så skulle han gerne kunne kravle den her hjem til en gammon. Så og, nu har han allerede sagt, at hvis ikke jeg bliver ramt, så vinder jeg selvfølgelig gammon her. Og backgammon er ikke noget, man spiller efter. Det er noget, der kommer naturligt. Så det er derfor, man ikke tager 4 brikker af med dobbelt 1'eren, for eksempel. For eksempel, ja. Carsten, vi snakker lidt her om, hvordan vi kan tolke spil, men hvordan læser vi lidt vores modstandere ud fra det spil, de spiller, men også ud fra den mimik, der er? Er der nogle små tricks, som vi kan sende ud i byen?
Jamen, der er masser. Der er masser, men jeg tænker lidt, vi skal holde dem for os selv. Nej, men det Sten gør her, han gør flere ting, det er jeg sikker på. Han sidder og lægger mærke til modstanderens beslutninger i forskellige spiltyper, og hvis modstanderen beslutter noget, som anderledes end det Sten ville have gjort, så lægger han mærke til det, og ellers så tager jeg bare hatten af for, at det er en skarp spiller. Så er der selvfølgelig også alt det, der foregår uden for brættet, som Sten selvfølgelig også filmer, men efterhånden i moderne backgammon er folk blevet så gode, så det har mindre og mindre værdi, hvad der foregår rundt om brættet. Men man kan jo godt samle noget op. Det skal ikke være netter, det der. Det var godt. Nå, jamen, så kommer Sten jo foran 4-2 nu til 9 point. Og det er jo i sig selv lidt overforventet herfra. Du har jo forventet, at franskmanden han ville tage den her hjem. Ja, men altså, nu vinder franskmanden jo vel hver anden spil, så det handler bare om, hvor mange point Sten får undervejs. Så jeg tror der stadigvæk på franskmanden. Vi har en sms-konkurrence, som bevæger sig mod tredje spil, og I har stadigvæk chancen for at sende... Sådan der, så er der kameran sikker. Til 12-13. Franskmanden han bliver stadigvæk stående inde. Hvornår skal man hoppe ud med den brik derinde? Det skal han helt sikkert næste gang, han ruller. Formodentlig med det samme, han har rullet. Han vælger at opgive bare en gammel, tænker jeg. Tak skal du have, franskmand, fordi ellers så er jeg da nok siddet med lidt røde ører her. Hvad kan vi... vi har snakket lidt om det her med at læse modstanderen og læse spillet. Hvordan kan vi tolke på folks spil? Hvad skal vi bruge det, at de måske laver noget forkert en gang imellem til? Kan vi sige noget om, hvad kan vi bruge deres konservatisme til, eller deres optimisme til, eller sådan nogle ting? Altså lige nu har Sten jo formodentlig ikke samlet noget op på den franskmand her, men normalt kan man jo godt samle op om folk, de er ikke særlig gode til et bagspil for eksempel, eller til at slotte et punkt, de gerne vil have, eller de spiller lidt for stift, eller meget typisk, også på højt niveau, at de faktisk slet ikke tæller pips, før det er nødvendigt, og alle checker plays eller brickflyt, de er jo afhængige af pipcounten, eller ofte er de afhængige af pipcounten, og der er man jo nødt til at have en pipcount hele vejen igennem. Ikke først, når det gælder, men også før det gælder. Og det er jeg sikker på, at Sten har, indtil der har været måske en eller anden slagudveksling, men hvis ikke franskmanden har det, og det har han ikke, fordi vi har jo set ham kigge på et par stillinger undervejs, hvor hvis han havde pipcounten på plads, ville han rykke den væsentligt hurtigere. Vi får franskmænden der bagud, der splitter og slotter, har vi været kort inde på, men han vælger splittet, og Sten han løber lidt væk, og så laver franskmanden 5-3 og laver punktet. Nu er Sten for eksempel foran med 5 pips. Det er jo en information, der er vigtig at have. Det er ikke sikkert, at franskmanden har den samme information. Heller ikke sikkert, at det er vigtigt i den her stilling. Det er i hvert fald ikke vigtigt for pastoren. Nej, pastoren er jo nærmest sådan et strukturelt spil, hvor vi ligesom skal have udviklet stillingen. Det ligner jo ikke, at Sten han har fået udviklet sin stilling særlig godt. Det ligner jo nærmest, at han har slået en dobbelt 4, og så stukker det af med den, selvom vi godt ved, det er 6-2. Men de store stakke, dem er der jo ikke meget ved. Nu prøver han at spille en 2'er frem der, for at få lidt kontrol, hvis Sten skulle slå 6-3, eller 6-5, eller 5-3. Eller... Nu slår han 6-2 Sten, og der har han to muligheder. Han kan gå i gang med at hit løs og alt muligt. Det ser forkert ud, når man fører 4-2 især. Eller han kan bare efterlade det 4 skud derovre, og det er nok det, han gør, siger en mand i sovsen. Den er ikke ramt endnu, og så må vi tage den derfra. Så til svaret på det spørgsmål er, at Sten spiller jo lidt dikteret af, at han ruller 6-2 hele tiden. Han har simpelthen været nødt til at stikke af. For mig ligner det jo ikke som om, at Sten han kan vinde det her spil på bare at rulle 6-2 hele vejen hjem. Jamen, det må vi se om... Nej, vi har rullet 6-2 hele vejen. Nej, nej det tror jeg jo ikke på. Okay, han viser os lige her, at han er i stand til at duplikere 4. Det er meget flot, Sten. Og så spiller den nu tilbage igen. Men med franskmænden, som har trepunktsbord, og Sten, der spiller en masse blot, så skal franskmænden vel også snart i gang til at doble allerede? Nej, franskmænden er jo bagud i ræset. Han skal lige have en udvikling, der passer ham en 4, og så måske kommer Sten ind. 6-2. Hvis det var nybegynder, der spillede her, så ville han typisk tage den næstbagerste røde brik og bare køre op på midtpunktet. Men det kunne franskmanden jo aldrig drømme om. Han tager en brik fra midtpunktet og kører ned på fempunktet, hvilket de fleste halvefarende spillere er klar over. Og det er jo det, der er forskellen tit på skills i det her spil. Skills er utrolig vigtigt for at vinde en kamp. Nogle gange er det ikke nødvendigt. Det har vi set. Men det er en fordel. Vi så lige i den forrige kamp, at...
at der var en kroat, der havde gode skills til at rulle i hvert fald. Der var der hverken dine evner eller hans evner, der skulle til for at ændre kampens udfald. Nu var der ikke nogen af de to, der spillede helt specielt imponerende den kamp, men det var nærmest en kamp, hvor jeg kunne mærke, at han havde selvtillid, før han rullede. Der kunne han næsten ikke lade være med allerede glæde sig til, hvad det var, der kom ud af koppen. Vi vil i hvert fald sige, at dine to holdkammerater herinde, Mikke og Jes, de kunne ikke glæde sig helt over det, men jeg havde jo sat mine penge på kroaten, så det var jo fint, han gik videre, men der døde du jo så, kan man sige. Nu lader han lige det der begyndertræk. Det er ligesom, at han ved, hvad der bliver rullet. Altså, den 6-2 med et bedre bord og det hele, den skulle slet ikke på nogen måde have været havnet på det midtpunkt der. Men så det var første gang, vi så det, som jeg vil kalde for en markant svaghed hos franskmanden. Han ved faktisk ikke, hvad ræset er. Efter 9, så er han jo ikke i tvivl længere. 3-1. Nå, Sten kigger lidt, siger, hvad ræset jeg skulle lige med. Jeg er lidt foran. Jeg ruller lige et punkt i bordet, så kigger jeg på det igen. Der var et punkt i bordet. Og så nu kan Sten blive ramt på fire numre. 5-4 og 6-3. Og toeren er jo rar at se, når man holder med hvid. Den kan man spille på mange måder, den her. Men umiddelbart, så ser det rigtigt ud at spille på sin egen side af brættet. Den bagerste brik, den skal bare blive tilbage. Sådan der. Så, Sten, så skal du rulle uli, og så kigge på det. Eller stort lige. 4-2. Det bliver småt lige. Okay, der Sten, kan... Sten skal vel ikke give nogen skud her nu? Nej, altså, jeg giver ikke nogen skud, hvis det var mig. Jeg vil bare spille knastørt. Men fire numre er jo ikke meget. Hvis du ser det som en investering, så investerer du fire numre på minussiden, for at få nogle flere numre, som kan lave et punkt på plussiden. Men de fire numre, det er bare en rigtig stor udgift mod et vindende bord på den anden side. Så nu tror jeg faktisk, det er lige før pipcounten, den skiftede igen, så nu kunne han faktisk overveje at hoppe ud der, og så bare spille nogle fire på egen side, og så lukker man øjnene. Men holder stadigvæk øje med modstanderen. Der. Hvad er han bagud med her, Sten? Han mangler at spille en 4 endnu, franskmanden. Hvis vi hurtigt siger 39, og er de alle sammen spillet? De er alle sammen spillet, De er alle sammen spillet. Så siger vi 39, 25, og så to mere der. Indenfor 16, og det er 16 pips i difference. I rødets favør. I rødets favør. Så Sten vil jo rigtig, rigtig gerne rulle noget med en 4 på her, eller pas 6, eller et eller andet. 4'erne var lækker jo. 4-2. Men så må han jo ned med to brækker, så han ligesom... Nu er Stens plan vel at ligesom skulle gå efter at lave 5 og 7 punktet. Ja. Her har vi lige mange numre, der rammer, uanset hvad han vælger. Man minder, han spiller en 2 fra stak til stak, men det gør man ikke. Her er der 8 numre, der rammer, og det er der også... 6 numre, der rammer, og det er der også, hvis han spiller blottet til 7 punktet. Hold da op, det var lidt spændende. Nå, jeg synes faktisk, franskmandens 5'er er interessant her. For skal han gå ind i løvens hule her? Nej. Så han vælger 3'eren, og så skal han finde 5'er et sted. Han vælger 3'eren for ikke at komme under revolveren. Hvis han giver frem på 5'eren, så vil halvdelen af Stens numre lave et punkt ovenpå ham. Og der er en god regel, at man skal ikke stå på de punkter, din modstander gerne vil lave. For eksempel her med 6-1. Nu laver Sten jo et nummer, der var dårligere, eller et punkt, der var dårligere, end hvis franskmanden havde gået ind på 5'eren før. Ja, i bund og grund vil Sten egentlig gerne lave 5-punktet, men han... gør det jo det på trepunktet, fordi så satte han franskmanden ud at spille i mellemtiden. Altså. Nu kigger vi på ræset og på blitzpotentialet. Hvor mange numre virker for Sten, og hvis ikke han ruller et godt nummer, hvordan ser ræset ud? Franskmanden han er nede med 10, han er op med 1, 3, han er op med 11. Ja, det ser relativt lige ud i det ræs, gør det ikke det? Jo, jeg tror, Sten ruller en gang. Jeg har noget med 1 pip i difference. Ja, lige præcis. Jeg tror, Sten ruller en gang. Men der er alligevel 1 og 3 og 6 kombineret, hvis ikke franskmanden ruller en 5'er, så er han færdig. Pas 4, pas 2, pas 1 sågar. Pas 3 er jo helt fantastisk. Der kan man jo godt overveje faktisk at lave 2-punktet, bare for at tage nogle pipper. Men umiddelbart tager Sten jo op med 11 pips eller 13 pips efter det rulle her. Så han vil gerne stoppe franskmanden lidt. Jeg tror faktisk bare, at jeg vil lave 5-punktet. Og 8-punktet, og så spille en 3'er til 3-punktet. Så har vi mange byggere til at angribe på 2-punktet med næste gang. Hvis franskmanden ikke slår en 5'er,
Jamen, så tænker jeg, så skal vi måske afsted med kuben her. Og det kommer også med, hvad det er for en femmer. Det var ikke en femmer. Nej, nu kommer kuben. Nu skal han lige finde ud af, hvad den 4-3 er. Det er nok noget med to brikker ned fra midten. Han kan ikke bruge midtpunktet til noget alligevel. Er det 4-2? Nej, det er 4-3. Han ser det ikke som 4-2. Han ser det ikke som 4-3. De her to brikker på midtpunktet kan han ikke bruge til noget alligevel. Hvis skulle han rulle pas 5, så løber den jo nok videre rundt. Så er Sten 1'er, 4'er og 6'er. Det er 7 numre, der laver punktet direkte. Og så er der ovenikøbet, så er der ræspotentialet. Han kan skifte punkt med pas 2. Han kan alt muligt. Sådan en kunne jeg faktisk godt forestille mig, at franskmand, han smider. Men er det et pas? Det er jeg ikke sikker på. Når man er bagud 4-2, man har et ræs, der er faktisk nogenlunde lige. Og man vil egentlig godt opsøge noget volatility eller noget følsomhed. Ja, jeg fik, at han var 7 pips i forskel førhen, og så med de 7 pips, han vandt, så var det ligesom om, at han var i lige løb. Og lige løb, så ville jeg tage den her. Det kunne jeg også godt finde på. Men derfor kan det godt være et pas alligevel. Nå, men hvis man nu er bagud i matchscoren, så skal man vel tage sine chancer en gang imellem. Det skal man, og lige nu har Sten sikkert en mening om franskmanden. Ja, men sms-konkurrencen er jo slut nu. Hvorfor er den ikke det? Vi er i 2-0, 4-2 og 5-1, 5-2. Men sms-konkurrencen er slut, og de holder en pause derude. Så vi sætter lige en kort pause på her. Carsten, inden pausen, meget hurtigt. Hvad synes du om de to spillere spil? Ja, jeg er meget imponeret. Jeg er sikker på, at de spillede bedre end de to spillere, vi så lige før. De har spillet solidt. Der har været en enkelt 6-2'er for franskmanden, jeg kritiserede, og så har der været et begyndertræk, som jeg kaldte det, fra Sten, hvor han vandt Gammon. Så umiddelbart lyder det, som om jeg tog fejl i hvert fald en af de to. Så vi gætter på, når vi ikke har snakket så meget om PR, men vi snakker meget tæt på, at de måske har spillet 0 begge to. Ja, det ved vi af erfaringen. Det har de jo sandsynligvis ikke, jo, men de kunne sagtens have spillet 3, som er jo en fabelagtig PR på alle niveauer. Vi vender tilbage med noget topgammon om, hvem der skal gå videre til de sidste 16 for det individuelle EM. Vi er flere her til stede, som håber på danskeren. Jeg har godt nok sat mine penge på franskmænden, men lad os se, hvor de ender henne. Spændende. Der går nok 10 minutter. Ja.
Ja, Carsten, vi er ved at tilbage til fra pausen her, og vi har lige fanget franskmanden i pausen til en snak om om den her stilling, som han passede. Hvad kan du sige om den? Ja, vi diskuterede den jo faktisk, og konklusionen var helt ærligt for undertegnet, at jeg skal være altså, jeg ved det faktisk ikke, men der er tre spilleplaner. Den ene er at stikke af med det samme. Den anden er at ramme noget, hvis der bliver slået løs, for eksempel på 6-5. Og den tredje plan, hvis der bliver lavet et punkt på dig, det er at komme ind på en etter, og så er du stadig lige med i ræset. Så jeg hælder til, at når jeg er bagud i en kamp, hvor jeg kan bruge firekuben til noget, så vil jeg tage sådan en position som denne her. Men lige løb, altså, jeg tænker bare, jeg napper den lige med det samme. Men vi har faktisk analysen af den. Nej, sådan ser den ikke ud. Der er rullet 4-3 deroppe. Skal vi lige se en gang her. Skal lige have analysen korrekt hen. Jeg tager den bare lige med det samme. Men vi kan se på analysen, at det er meget, det er take, men det er meget tæt på at være et pas. Det leder til doblingen af en 128-dobling, og det vil sige, de tekniske termer kan vi godt drukne lidt i her, men det betyder på godt dansk, at det er en meget stor dobling, som bliver endnu mere korrekt af, at der også er nogen, der kan finde på at droppe den. Så typisk franskmænd. Ja. French chicken, som franskmændene selv sagde derude. French chicken, yes. And, men har franskmanden måske tro fået ud af at komme ind i en ny stime her, eller hvad er hans plan fra nu af? Hans plan er jo at få lavet noget aggressiv gammon, så han kan få sendt en kube ind, og han kan hæve en 2-4 point. Det er jo lige efter planen, det der. Det er at lave sådan et punkt, og så gerne det næste, og så skulle Sten gerne rulle lidt dårligere, det gør Sten ikke. Hvis nu franskmanden ruller en 7'er her, dem er der 4 numre af, der rammer den derude. Så er vi jo i gang med noget af det, han tænker på. Men nu ruller han 6-3, og der er kun en måde, det er løve der. Der kunne jeg godt tænke mig at se, Sten lige ruller sådan en 3'er. Fordi Sten mangler jo faktisk 4 point. Og det er jo en interessant matchscore, når den ene side, der fører, mangler 4 point. Sten ruller ikke 3'eren, men han får 5'eren, der kan lave noget. Og så må han vel komme i gang med sine bagmænd derovre, ja, og spille de, ud af. Nu kommer de. Kom i gang, det er jo også noget, vi har været med sms-konkurrencen, men vi kan faktisk stadigvæk stikke penge ud, Carsten. Der er noget med, at i morgen med holdturneringen, så skal I spille kl. 12, og vi har nye odds. Danmark er favorit. Er der noget, du skal ud og spille på? Nej, jeg vil nødt til at jinxe sådan en. Men ja, hvis jeg var neutral og skulle spille på nogle af de fire hold her, så vil jeg nok overveje Kroatien til 4 gange pengene. Det synes jeg godt nok er et generøst bud. I kraft af, at Kroatien ligger i den bedre halvdel, og der kun er 4 hold med. Men de står nok til 4, fordi de skal møde os. Ellers havde de jo stået til lidt mere. Ja, mindre. Der er ikke blevet valgt semifinale endnu, men det er forventeligt, at det er, at det Ungarn, de vælger England, fordi de skal vælge mellem nummer 3 og 4, og det blev England og Danmark. Så de vil jo nok ikke tage Danmark, selvom de jo vandt over Danmark i fjerde runde. Undervejs her i turneringen. Nej, den blev 2-2. Men det blev en 2-2, undskyld. Ungarn. De vandt nemlig over Danmark 3-1. Ungarn vandt over Danmark. Og på trods af det, så tænker vi, valget er ikke sket endnu, men vi tænker, de vælger England. Er det ikke korrekt? Det er slet ikke noget, vi skal snakke videre om, for det er 100% sikkert. Det er 100% sikkert. Ungarn ved det også allerede, det er jeg sikker på. Men ja, det er muligt, men vi har ikke fået det offentligt gjort endnu. Nå, nu har vi faktisk en interessant træer lige her. Firen var åbenløst, han skal redde blottet, og den træer, den kan jeg sgu ikke lide, men det kan godt være, at computeren kan lide den. Men der kunne jeg godt tænke mig at investere lidt og pille mand mere ned fra midten af, for at få nogle flere byggere til at lave noget mere prime. Men ja, det er nok rigtigt alligevel. 4 numre er jo meget. Jo. Der ser vi årsagen til, at han ikke skulle spille træeren frem med den bagerste. Sådan en pas 2'er, der er det jo efterhånden i moderne backgammon blevet åbenlyst, at man skal lave 5-punktet og 4-punktet. Det var den nemme. Men det er jo ikke åbenlyst her, kan jeg jo godt se. Men hvor er forskellen på at lave 4- og 5-punktet, afhængig af, om der er en eller to brikker?
af franskmændens dernede. Ja, men lige her er der kun én mand, og den kan jo stikke af med en enkelt rull. Og faktisk er det derfor, det spil her er blevet min foretrukne. Havde der været to mand dernede, så havde jeg lavet fempunktet. Kun én mand dernede, så skal man faktisk gå efter, og se om man kan lave en full prime. Og her er det jo rigtigt kun 4-6, der spiller rigtig godt, og så 4-4-4-5, som spiller halvgodt. Det var en grim en. Nu har hvid, sort, undskyld, rød kun én chance. Det er simpelthen at overfalde hvid. Ja, så han kan tage initiativet, og hvid ikke bare kan lave full prime. Ja, hvis ikke han gør det, så bliver han næsten dobblet jo. Og vi snakkede lige før om matchscoren, om man skal være lidt mere konservativ og holde igen, når man er foran. Men hvis man er foran og mangler 4 point, så skal man faktisk være lidt aggressiv på dobbeltterningen, hvis der er gammon i. Ja, det er så ikke her, vil jeg sige. Det som franskmanden kan være bange for, det er jo, at Sten han når i mål. Og hvis Sten han når i mål, så er franskmanden ude, så er turneringslivet slut. Og Sten har kvalificeret sig til runden af de sidste 16. Sten, han må bare tage ud i løbechancen og rende væk. Han har ikke noget at skulle blive stående dernede for, og det lykkes for ham indtil videre. Franskmanden, han kan ikke ramme ham. Nu kommer Sten til at kigge på den her. Han er nødt til lige at have styr på ræset herfra. Og der er han så bagud med 5 og foran med 13. Jeg vil tælle lige lidt pips i hovedet her. Ja, det er relativt lige det ræs. Så der er ingen tvivl om, han skal lige redde det blot, der står derovre. Så en naturlig udvikling her vil være, at hvid redder blottet, og rød ruller noget, hvorefter hvid igen tager bestik af situationen. Men hvis Sten han slår et nummer som 6-1, så er det vel slut for franskmanden. Pas 3, pas 6. Der er super mange numre, der virker rigtig godt. Pas 5. Selv pas 4. Ser ud til at være spilbar. Der er mange numre, der virker fantastisk. Det er der ingen tvivl om. Man skal i hvert fald lige løbe sekvensen igennem. Og Stens tid er jo en lille smule ved at stikke af fra ham her. Han har 6 minutter tilbage, og det betyder jo, at han nu begynder at overveje, om han kan finde et svar, eller om han bare skal tage det rull, og så kigge på det igen efter en udvikling. Hvad vil være din foretrukne variant her? Jeg vil ikke doble. Og hvorfor ikke det? Fordi alle de rull... Nå, men Sten han er god til sådan nogen her, så... Men alle de rull, der har været... Alle de rull, hvor vi ikke får reddet kontakten på den derovre, betyder potentielt set, at der er 4 kuber på vej. Og 4 kuber, når den anden mangler 7 point, kan godt blive meget, meget, meget dyre. Men franskmanden passede jo en stilling lige før, der faktisk var tilsvarende med noget prime og nogle billeder. Nej, han fandt ikke for den denne gang. Han tager. Og det kan være for turneringslivet, han tager. Godt, Sten. Og så slår Sten. Han slog noget med en 5'er, kan jeg se. Ja, 3-2'er. Han slog en 3-2'er og stak af. Og franskmanden, han slår 5-4. Ja. Skal franskmanden stikke af nu? Ja, der skal han ud. Han skal simpelthen væk nu og satse på, at der bliver misset på det dobbeltskud. Ræset er nogenlunde lige. Han en 3-2'er og en 5-4. Han er foran med 4 nummer. Han er foran med 4 pips. Så der er 20 rull nu, som sætter franskmanden tilbage. Det er noget møg. Og så er der jo 16 rull. Nogle af dem er rigtig gode selvfølgelig, som giver ham et fornuftigt ræs. Så 4-2 er det dårligste, Sten kan rulle her, og pas 1 og pas 3 er nok det bedste, han kan rulle her. Og så pas 6 og så videre også gode. Der. 1-6. Det efterlader et nummer til franskmanden for baren, men det er til gengæld også ekstremt vindende. En dobbelt femmer. Men han vil nok gerne have sådan noget som 5-4 og 5-6, vil han også gerne have, det er jeg sikker på. 5-2. Så nu kommer Sten ind og tager action på den der, og det er franskmanden en lille smule bange for. Så hvis han går ind på det lave punkt, så er det tegn på, at han slår op i banen og giver op, og her går han efter guldet. Og det kan jeg godt lide, fordi hvis hvide slår en 4 eller en 6'er her, og dem er der alligevel 19 af, at pas 4 spiller jo fint nok. Men den tekniske toer, skal den ned fra midten, eller skal den ind for at redde noget gammon, eller for at lave nogle punkter? Hvor ser du toeren hen? Det er en relativ bagatel, men jeg er helt sikker på, at han er færdig den rigtige her. Han ønsker ikke at have et blot mere ude, hvis der sker et eller andet, som gør, at det blot kan blive et problem. Så nu er der kun et blot ude, og det kigger Sten meget på. Og han slår pas 5, så han er faktisk nødt, og det er næsten stillingens værste rull jo, han er nødt til at slå. Selvom hans ræs bliver fantastisk fordelagtigt, og det giver franskmanden 15 numre nu. Altså ud af 36 mulige, så giver det 15 numre og 4 kuber måske.
efter Sten kan lave topunktet og dermed kun have 13 nummer, men fordelen er vel bare at hive to ned fra midten af, og så en pind på trepunktet, og så sige, at vi har et og to og tre er til det næste. Sten, men Sten han vælger lidt modsat af, hvad vi tænker hele tiden. Ja, men Sten vil ikke rammes jo. Det er der flere forlanger på. En af forlangerne kunne være, at vi tænker forkert. En anden er, at Sten han har en plan om ikke at blive ramt. Og så her med den her træk, kan han jo fjerne to numre, altså 2-3 fra baren. Og der er det jo altid sjovt at se, når rød så ruller 2-3, så sidder man og klapper sig lidt på skuldrene. Det får vi nok at se nu. En rød 2-3'er kunne være interessant. Især jeg synes bare, at Sten han kunne være kommet bedre afsted, hvis det var... Hey, 2-3 fra baren, det er velklasse. Det er nok grunden til, at Carsten Bredahl han er blevet nordisk mester 2 gange, og vi andre vi kun kan få lov til at kigge på finaler. Eller sidde i dem og kigge på. Ja. Han må vide det rigtigt, det der. Han lukker med 1'eren og så 5'eren ned. Pas 1, men han tager bare nu. Og det var en rygsvømmer, som vi kalder den. Der var dobbelt 1 på den anden side. Stens beslutning. Han kan lige knive den rundt. Havde nu spillet den rigtige, som jeg siger, så havde han stået væsentligt bedre end den der. Men den her dobbelt 6'er, den hjælper ham jo ikke frygtelig meget i at skulle vinde gamlen, kan man sige. Lige nu. Tænker han ikke ret meget på gammeren. Han tænker mest på lige at lave et rul med en 2'er på næste gang. Helst uden 6'er i hvert fald. Så det er måske et rul med en 1'er, der vil være rigtig godt her. 1'er og pas 2 og 3, det er super. 5-4 noget 5-4 er ikke så godt. Men Sten kommer kun til at spille med et blot i den stilling her. Han spiller 4'eren ind og tager en 5'er af. Så har han chance for... Eller en 5'er ind og tager en 4'er op. Men det sker ikke. Jeg tror, han tager 4'eren ind og tager en 5'er af. Ja, så redder han jo i hvert fald gammeren, og det kan være, at det sakner farten lidt hos franskmanden med en 4-kub. Men den der 5-1'er, eller han spillede før, den var helt sikkert forkert. Der skal man altså ikke... Han blev straffet på det. Hvis det var forkert. Og så kunne han i stedet for have taget ned og lavet et punkt. Nu rullede han jo pas 6, og så det jo mærkeligt ud. Nå, det er gået i første omgang. Ingen 6'er, Sten. Ingen 6'er. Rullede bare en 1'er. 3-1 havde været ganske fornuftig. Der findes ikke dårlige etter. Okay, han kan tage på tid. Nå, han har set, man lige kan trykke på den der. Det er godt. Kom nu. Etter. 4-2 er heller ikke dårligt. Det er et supernummer. Det kan lave et punktet, og så skal han bare undgå 5-1 og 6-1 næste gang, så er han på vej. Nu er Murphy's Law giver nok franskmand en 5'er nu. Sådan der. Det kan ikke undgås. Der kommer altid et hak for sent. Ja, I får det fra Carsten Hestens Mule, Carsten Bredahl. Lige inden det bliver rullet, så ved han godt, hvad der sker. Og hvor stor er gammonchancen her? Franskmanden er tæt på at ryge ud? Jeg vil tro, at den franskmand er favorit til at redde gammonen der, men den er vel, der er måske en 30-40% gammonen den der. 30% kan der godt snige sig op på i sin stilling. Han skal nok bruge et enkelt dobbeltslag i sten for at rigtig komme på den rigtige side af de 50. Franskmanden, han har nu 7 crossovers til, at han har taget en brik af. Og Sten, han har taget, er det 5 mand af? Crossoversen her, det er jo mere også at få måske 2 ned fra midtpunktet, så har man fået spredt dem lidt. Men, Der bliver en lille smule teknisk spil for rød her, men i bund og grund vil han gerne lige skåle dem lige ind over kanten. Han vil hele tiden lave et kryds, som det hedder. Nu laver han sikkert et kryds med 1'eren og et kryds med 4'eren. Og det giver næsten sig selv at spille den der variant. Et dobbeltslag for Sten, og så er han jo rimelig hæftig favorit til at vinde den gammeren. Eller franskmanden skal bare finde en etter frem et par gange. Ja, og Carsten Bredahl, du er godt på vej til at vinde en hund fra undertegnet. I andre kan have chancen for at vinde nogle penge hos Danske Spil. I morgen der er der chancen for, at vi kan vinde EM i Holtbøk-Ammeren, og Sten Grønbæk sagde i går, at han vil gerne vinde dem begge to, og det ligner jo et eller andet i retning af, at Sten han faktisk godt kan gå hen og vinde individuelt her også. Det kunne han sagtens. Vi skal lige se et dobbeltslag der. Det ville være rart. Han venter. 3-2. Godt. Han venter lige til sidste hug. Det betyder, at 6'er nu får rød, de er i høj kurs. Sådan der. Så er der nærmest kun pas 4 og pas 2 tilbage, som dårlige numre, 4-2. Så Sten han vinder nu gammeren på 5 slag, og så bagefter så har franskmanden 4 dårlige numre. Pas 2 er nok ikke dårlig, hvis han spiller den rigtigt, så det er kun 3. Hvad kan han? Han dobbelt 3! Dobbelt 3. Så bum, siger vi, tak han for lukker kampen. Og nu skal jeg så høre på ham resten af aftenen. Det bliver en forfærdelig lang aften, det her. Desværre så må jeg til lommerne, Carsten Bredahl. Jeg skylder dig en lille hund her.
Men Carsten, hvad kan vi sige om den her kamp? Den virker. Der var lige et par ting, hvor franskmanden viste en svaghed. Det var ikke meget. Han spillede rigtig godt, hvis du spørger mig. Sten, han havde en begynderpas 2, som jeg håber, han havde ret i. Han sagde selv, at han vinder mange flere gammons på den, og det er han jo fuldstændig ret i. Det er jo så noget, han studerer. Så når han gør det, så er jeg tillid til det, men jeg vil da elske, at det var en fejl, så vi kan tvære lidt i det. Ja, og nu Sten videre, og vi er ude i, at der efter den her 6. runde her, der er ud af de 136 spillere, der har meldt sig til det individuelle EM, der er der slået 121 spillere ud, så der er 15 mand med i runden af 16. Så der er en spændende bye, der bliver givet. Der er en spændende bye, der bliver givet her. Og det betyder, at vi har top 8, der minimum får 10.000 kroner hver. Så vi får lige, kort at vide her, hvordan er det gået i kampen. Og Carsten, hvad siger tallene sådan også? Jamen, tallene overrasker mig på alle niveauer. Sten har spillet en underniveaukamp, men det kan man selvfølgelig godt nemt komme til en lige pointer. Måske han har justeret undervejs. Det har jeg slet ikke følelsen af, han har gjort. Men tallet siger 4,9 til Sten, og franskmanden 5,1. Nej. 3,2 til franskmanden. Altså, det er nogle tal heroppe. Jamen, det heroppe, det er, at Sten har spillet et niveau på 4,9. Vi får en ligegyldig information herude. 4,9, og franskmanden har spillet 3,2. Men i selve kampen har de smidt ca. 5% hver, så det betyder, at de har været 50-50 til at vinde den her kamp. Teknisk set har franskmanden bare været bedre end Sten. Præcis. Og det betyder jo, at nu er de her spillere videre til koppen i den individuelle turnering. Så er der jo andre ting, der er startet i løbet af i dag, for vi skal jo holde gryden i kog. Der er blandt andet startet doubles-turnering, og vi kan sige, at Mik og Jes Danielsen, der var inde i sidste runde og snakke, ja, de var ikke særlig gode sammen. De er ude allerede, så farvel og tak til dem. I stedet for, så har vi en super jackpot, der kører i aften, og her i boksen, her fra Stream Team i dag, der satser vi lidt på, at vi får fint besøg i aften. Vi sender sandsynligvis en super jackpot kl. 8 i aften, og vi har en aftale med Goss Hansen om at komme forbi og fortælle lidt om, hvordan han ser på gammon. Så med mindre Goss, han lige finder på andre ting og sager, så vender vi altså tilbage kl. 8 med Gustav. Det bliver spændende, fordi er der nogen, der om noget kan sige en masse på ingen tid, så er det jo Goss Hansen. Det er der overhovedet ingen tvivl om. Så vi er jo spændt på at høre, om hvad han siger, og så især, om det giver mening denne gang. Jeg glæder mig meget til at følge med. Der er mange spændende ting i vente. Der er jackpotten, der er EM-semifinale i morgen. Det er en super lirret lørdag aften, vi går ind i. Kan I have det så godt derude, indtil at vi er tilbage kl. 8 i aften? Tak for i dag.